Her kan jeg se min blå dør, og den er også blå på ydersiden, og det er så min lille entré her. Der er sådan en lille hyggelig vindue, og her står min reol, fordi den kunne ikke stå andre steder. Det er til genbrug, den sæk der. Og så er der toilettet her, det bedste det er jo vaskemaskinen, som jeg leger nu. Og så er det ellers pænt stort. Så er der køkkenet, dejligt hvidt og pænt, og den nye mikroovn, fordi den gamle gik i stykker. En ny blomst, jeg lige har købt i dag. Og så kommer man ind i stuen. Sofagruppen står derovre med fjernsynet. Og så er der det store spisebord, som der er blevet plads til heldigvis. Og hvor altid sidder, mig og Anders altid sidder. Og det er sådan en københavner ting, tror jeg. Det bruger man ikke så meget i bogen, så. Monsterplanten. Familievæggen. Og så er der vinduer ud til Skovvej. Der er en værd trafik, men det vender man sig til. Man hører det ikke så meget, når vinduerne er lukket. Og Madame Nielsen er kommet op over sofaen, som den plejer. Og så er der et lille hyggeområde her, med en lænestol og musik og forskellige ting og en hyggelampe. Så er der soveværelset, der er ikke kommet så langt med endnu, desværre. Vinduet er pænt, men jeg har ikke lige fået hængt tingene op, fordi jeg vil have nogle hylder op, og jeg ved ikke rigtig helt, hvordan det skal være herinde. Men der er et dejligt stort klædeskab. Træflader. Og så er der en dør, det er Anders rigtig glad for. Ja, det var en lille rundtur her i min lejlighed.